gør det da væk! Hvem snakker? Hey, Hensley! Det er da ikke, at det er bare mit ægget! Jeg er da bare mit ægget! Jeg er lidt sådan, at det er lidt banden at tage med mit ægget! Hvor du har kommet, jeg er da bare mit ægget! Næsten! Stop! Jeg køber op! Det er vores bænd, det her. Bænk! Det her er det, du ved. Jeg går op til byen med jeres arm, og det er hast. Slut. Men hvor er vores? Du er... Jeg skal ikke få fat i dig. Hvad er det, hvad er det nu? Jeg ved, vi er jo, han er blevet tinder. Hvad er han? Jeg er da blevet tinder. Hvad ved? Jeg er navn næsten. Jeg har med livet. Det er fandme på den lille stoler. Lad os begynde at kigge på ham. Ja, vi må spørge ham, hvad du har liggende. Ja. Toto, hvor er det vist godt? Hvor er det ved ham at gøre ham med babyegøn? Hva? Du bliver nødt til at fortælle nu. Vi skal have fat i babyegøn. Tænkte, så du hvad fandt du over træpæt i morgen? Nej, jeg synes lige, du skal vise ham det. Ja, det døds man over der. Nå, hvad har vi her, Sacha, da? Og du sikker du ikke ved, hvor bedt ikke han er henne? Hva? Hva? Jeg tror, det er godt, Bold. Det var lige godt sagt. Vi må have skrabere midler i brug end køkkenredskaber. Du har ret. Du skal heller ikke knive. Nej, så er lige, jeg har den rette. Den rette kur for den lille næste her. Jeg tror, hvis vi synger en julesang og serverer risengrød på den næste her, så kommer han til at fortælle, hvor baby Egon er. Så er den klar. Skal du se her, Bort? Skal vi nok få den næste til at tage? Ja, det er fandme godt roligt. Skal du se her? Ja, det er vel nok Sacha, hva'? Mmm, ja, den er god. Ja, den er god. Nej, skal vi smage den lille en, hva'? Nej. Jeg tror, at hele midten af den der bænk. Jeg tror, vi skal have en lille sang. Lidt. Ja, du sagde navnet. Vi skal have en sang. Nu skal vi synge med den sang. Det er risengrød. Kom, Bengt. Der er grøn. Luk nu for det, det er grøn. Luk nu for det, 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 luk nu for Risengrød. Ja, du fik ikke navn, medmindre du fortæller, hvor baby Egon han er, han er. Jeg giver kraftet med gade lort, mand. Jeg har ikke spist. Jeg har ikke spist anden i mit 135 år lange liv. Og spist det lort og synge julesange. Jeg gider ikke det pisse, mand. Hvem er Tavn Egon? Hvem er Bachmann? Jeg siger ikke en skid, mand. Det hvem er godt. Bachmann? Okay. Det var en fucking tysker. En preusser, mand. En tysker? Det må være ham med Axel. Preusser. Det er ham med Axel. Hvor skal hun levere til hende? Jeg er Egon. Altså, alt hvad jeg ved, det var Sønderborgs eneste gymnasie. Det har jeg hørt, det er rygter. Sønderborgs eneste gymnasie. Jamen, det er jo kun et gymnasium i Sønderborg. Det er deres skole. Ja, yeah, right. Fucking Preussen. Ja, jeg tænkte nok, sådan en gang risengrød skulle få munden på glæde på sådan en lille nisse. Det er sgu da også givet. Ved du hvad, Lyne, vi finder baby Egon. Det gør vi. Nå gør jeg, men hvor fanden blev tilbage her? Du har været her på længe
fanden vil du have? Jeg synes, han er helt knust. Baby, ikke noget væk. Men vi har i hvert fald fået en ting under ren. Vi har fået en ting under ren. Det er næste band, der bag. Og jeg spurgte det før til etatskole. Til det ene, så kan jeg lige møde. Hvad gør vi? Jeg får en idé. Det ved vi godt. Vi tager op på statsskolen og leder efter baby Eagle. Det er den eneste, der må være. God idé. Hvem står bag baby Eagles kidnapning? Og Jens Lyn i virkeligheden Eagles far? Og hvorfor kan nissebanden ikke lide risengrød? Følg med i næste afsnit af Jagt på Jødeguldet. Merry Christmas, everyone.